Outsourcing og nearshoring, som vi kender det tilhører fortiden. Du og jeg, mennesker der arbejder sammen, har i løbet af de seneste år markant udviklet vores evne til at samarbejde og skabe fantastiske resultater, uden at være til stede i det samme lokale, den samme bygning, det samme land. Derfor kan vi nu også begynde at kræve, at verdens ekspertise kommer til os lokalt. Og vi kan også begynde at sætte spørgsmålstegn ved, om vi fortsat skal betale for en dyr timepris, fordi der skal betales for store domiciler, de rigtige kaffemaskiner og lange transporttider. Verdens ekspertise, der kommer til jer lokalt, virtuelt, i et lean setup, er fremtiden. Vius XR Nord er et hold af dygtige, internationalt erfarne softwareudviklere og lokale integrationsspecialister, forenet som et virtuelt drømmehold, støttet af AI og XR. Sammen med os accelererer og optimerer I ikke kun jeres softwareudvikling, I bliver også fleksible og forkorter jeres time to market. Når I arbejder med os, så er en del af vores værdi at højne jeres vidensniveau, så I altid er i kontrol og kan træffe de rigtige beslutninger. Softwareudviklingen er i fremtiden en kombination af lokal viden, global ekspertise, AI og XR. Ikke halvfyldte dyre domiciler, lokal vidensbegrænsning, og hvor tiden bruges på rejseaktiviteter og lange, ineffektive møder. Vil du gerne vide mere, så download one-pageren nederst på siden her. Du er også altid velkommen til at give os et ring.